Hej Daniel. Hej. Du har givet mig lov til at gerne filme dig. Ja. Godt. Tak. Det er din læge også? Jo, begge to. Men du har været før med den? Ja. Ja. Og hvad var det, jeg gjorde ved den først? Hvad så det, jeg minde mig om det? Du masserede hernede. Ja. Og her var forskellige mensbetændelser. Okay. Og det gjorde du så i begge sider. Okay. Hjalp det? Ja. Godt. I hvor lang tid hjalp det? Det må så være 3 uger. Godt. Godt. Og så er det noget, du kom en gang mere, så sagde at du skulle selv lige vedligeholde det, eller sådan et eller andet. Ja, og skulle selv smage ind med olie og massere det, og det har jeg gjort. Det har du gjort? Ja. Okay. Så hvorfor er du kommet til mig igen nu? Jeg var til træning i går, og der kunne jeg mærke, at jeg kunne løbe en hel træning igennem. Opvarmet begyndte allerede at gøre ondt. Kan du ikke noget røre dig? Ikke der. Det er noget, jeg kan begynde at gøre ondt. Herved? Ja. Okay. Hvem hæver? Det er samtidig. Er der på ydersiden? Ingenting. Okay. Ingenting? Nej. Kan du komme ind og danse, at du har fået en tatovering? Ja, jeg har fået sådan en lille boldmærke herovre. Er den der, vi taler om? Nej, boldmærke. Nå, boldmærke? Ja. Nå, så er det nogle rigtig tatovering. Gør det ondt, når jeg trykker på dig? Det er ondt. Okay. Nu er det jo godt, fordi så får den lige også en tur. Så det er dernede, det gør ondt? Ja. Men ikke herude? Nej. Den store plamage her? Og her også på indersiden? Ja. Okay. Der er ikke noget i foden? Nej. Okay. Hvad sidder jeg lægger heroppe på ryggen? Ja. Kan du noget tørre? Ja. Okay. Og der? Ja. Okay. Så er det bare at stå sådan her. Jeg trykker lige godt på begge sider. Ja. Du bevæger dig i hvert fald, når jeg trykker på dig. Godt. Kan du få lidt fødderne lidt tættere sammen? Længe leve dogenskab. Ja. Okay. Gør det ondt? Nej. Gør det ondt? Nej. Nej. Okay. Jeg har ikke givet. Nej. Okay. Og... Gør det ondt? Nej. Der er ikke noget sted her, der gør ondt? Nej. Heller ikke herom? Nej. Så! Prøv lige at hoppe ned og mærke dine nye ben. Ja, nye er de jo ikke nu, altså. Det er jo de samme ben, du har haft hele tiden, vi har ikke skåret dem af eller noget. Prøv lige at gå lidt frem og tilbage. Det er stor forskel. Stor forskel? Ja. Okay. Meget bedre. Så lad os kalde det 100, når du kommer ind. Hvad vil du så kalde det nu? 30. Godt. Så langt, så godt. Prøv lige at gøre det igen med fødderne. Det her, det kunne jeg ikke gøre før. Det gjorde meget ondt før. Okay. Jeg har været gymnast i 10-15 år derimellem. Og jeg har været vant til at løbe på tæerne, så jeg ved ikke, om det er en forskel at løbe nu. At løbe på græs med fodboldstøvler. Hvor fanden jeg løber bare fødder. Så du kan noget nu, som du ikke kunne før? Ja. Kan du gå på, på tæerne? Ville det have gjort ondt før, eller hvad? Ja. Nå, okay. Det er jo ikke fordi, du får brug for at gå rundt på tæerne. Hvad mindre du skulle være balletdanser? Åh, ja, ja. Du har været gymnast. Det er mærkeligt.